Hallo? Hallo? Hvad så, Jax? Hvad så? Det var dejligt, at jeg lige op på det. Altså lige 1 sekund for. Altså, jeg har intet imod dig overhovedet, men det der, Jax, den her video, puha, den er lidt ostet, ikke? Den er grum. Ja, men altså, Nej, altså, du jeg kan ikke ved, forstå, han har hvorfor jo den er så selv, ja. Hallo? han har jo selv lavet video Hallo, om dig i hallo? gamle dage også, jo. Hallo? Jeg er her nu. Hvad så? Hvad så, drenge? Hej, Draxil og Daniel. Hvad hedder det? Må jeg have lov til at stille nogle spørgsmål? Altså, er du journalist, eller? Nej, jeg er bare nysgerrig. Er vi ekstra på? Nej, men jeg spørger, må jeg stille nogle spørgsmål, ja eller nej? Okay, jeg skal snart gå sådan. Jeg har... Okay, men så får du de første bakke. Hvad det er? Ja, selvfølgelig. Okay, Hvad hedder det, Draxil? Jeg er jo lidt nysgerrig på, fordi der er jo nogen, der mener, at du fejler et eller andet og gør det ene og det andet, og jeg har ikke rigtig nogen oplysninger om, hvorvidt du gør. Og jeg er heller ikke interesseret i at udgive hele din lægejournal på nettet, men kan du bede eller afkræfte, om du har en eller flere psykiske sygdomme? Ja, jeg har det, der hedder... Altså, jeg har det, der hedder... Hvad fanden hedder det? Altså, jeg har den, hvad hedder det... mandlige version af borderline. Det hedder emotionel ustabil personlighedsforstyrrelse, impulsiv type. Det er det, jeg har, ikke? Og så en gang, så taber jeg sulten, så går jeg mok, der ved ikke, impulsiv type, ikke? Bum. Ja. Okay, godt, fordi det var ikke noget, jeg vidste præcis om. Så kan jeg dertil spørge Danny. Danny, hvordan kan det være, at du sidder og agerer manager for en, der har en mandlig form for borderline, og sidder og laver casino-deals for ham, når han nok ikke er i stand til at kunne træffe ordentlige beslutninger på egen vej? Det er jo ikke rigtigt, Jack. Det var et spørgsmål til Daniel, Drake. Ja. Det vil jeg godt lige høre, hvad han har at sige til det. Altså, nu begynder det på sådan noget mærke noget, Jax. Han kontakter mig selv jo i gamle dage, og spørger, om jeg kan hjælpe ham med at finde nogle aftaler, for han gerne vil synge casino. Så det er jo egentlig noget mærke. Dengang vidste du så, om han var psykisk syg eller ej? Jeg vidste godt, han var lidt speciel, men altså, det er jo, hvad det er jo. Okay. Han ville gerne selv, og så sagde jeg bare til ham, vi kan godt prøve at finde ud af et eller andet, og så kontaktede vi det rundt, og så var det det. Altså, hvad er det heller ikke? Næsten men nu vil du bare ind og lave et eller andet, altså, som om jeg udnytter psykisk syge eller sådan noget, til et eller andet afsæt igen. Altså, det er jo ikke sådan, jamen, er vi enige om, at du har haft økonomisk gevinst på, at Draxil, han har siddet og gamblet på en masse links? Det du tjent penge på. Men jeg har aldrig nogensinde udnyttet det alligevel. Altså, jeg har aldrig nogensinde udnyttet har du tjent penge på, at en psykisk syg mand har siddet og promoveret gambling livestreams på Twitch? Ja eller nej? Ja, okay, rolig, Jax. Rolig nu. Det er ikke så meget der. Er det ja eller nej? Jeg synes, det er et meget tydeligt spørgsmål. Ja, jeg har nok mistet flere penge på det, ja. Du mister flere penge på det? Okay, så dit samarbejde med Draxil har kostet penge? Det har nok kostet penge i længden, ja. Mange flere penge, end det har gavnet. Altså, grund til, at jeg stoppede jo, det er, fordi vi ikke tjener nok, jo. Det er derfor, jeg stoppede jo. Fordi de tjener ikke nok, jo. Altså, det er jo utroligt svært at få det til at løbe rundt på dansk. Hvad man tjener? Går man på at sign up? Ja, hvad tjener man på at sign up? Det er meget forskelligt. Det er jo, altså, det kan man jo læse rundt omkring, jo. Jamen, hvad for nogle casinoer har I haft aftaler med, blandt andet? Vi har haft aftaler med Bettinia og Kamperbet. Bettinia. Kan I sige, hvor meget Bettinia de cirka udbetaler per sign-up? Det kan man ikke rigtig sidde og sige, Jax. Vi kan ikke, altså, Hvorfor kan man ikke det? Det gør man bare ikke. Det gør man ikke, eller fordi I ikke må? Altså, jeg ved ikke, om man må, men jeg tror bare, man gør det bare ikke over på firmaet. Måske en stor fed dudum, som Kram vil sige, jo. Altså, sidder du og beskytter casinoerne lige nu? For der er ikke nogen grund til at være venner med dem. Men er det, fordi de betaler din løn? Man snakker bare ikke om sådan nogle ting, det gør man bare ikke. Du kan jo selv kontakte dem. Nej, det kan da godt mærke. Du må da godt prøve at spørge dem, hvad de normalt giver, så jeg tror, det er en... Jamen, har du en direkte... Har du et telefonnummer til deres marketingsafdeling, eller e-mail, noget jeg kontakter dem på, så vil jeg meget gerne have det. Nej, men det er jo inde på deres hjemmeside, står det nok nede i bunden, hvis du gerne vil lave en support-mail til dem og spørge om det. Altså, jeg skal ikke have en support-mail. Du siger til mig, at jeg kan kontakte dem direkte, så spørger jeg om en direkte kontakt. Du kan kontakte support og bede om at få en affiliate managers e-mail udleveret, og så kan du kontakte ham jo. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor du ikke gider hjælpe mig i det her. Altså, er det fordi, vi fjender den her situation her, eller hvad er det, der gør, at du ikke gider hjælpe? Men Jack, du sidder og laver en video, som er altså så mærkelig, og får mig til at fremstå som en eller anden idiot online, altså jeg får dig til at fremstå som den bagmand, du er inde på dansk Twitch i forhold til gamingmiljøet. Er Draxil den eneste streamer, du har hjulpet med affiliate-aftaler? Det kan jeg ikke svare på, Jax. Jeg har nok hjulpet mange. Jeg har nok selv... Det ved jeg sgu ikke. Nej, det ved du ikke. Jamen, jeg tror godt, du ved det. Du gider bare ikke sige det. Måske for mange, måske for lidt. Ja, men kan du nævne et par stykker ud over Draxil? Har du hjulpet Andreas Hauge? Det ved jeg godt, du har en person, der hedder til Hauge jo.
Så det synes jeg er lidt Nej, mærkeligt. det har ikke noget med det. Det har ikke, jeg spørger, har du hjulpet Andreas Hauge, eller nej? Det har ikke, det skal jeg ikke udtale mig om. Okay, har du hjulpet Shulefar? Det skal jeg ikke udtale mig om. Han har været med på din stream. Han har siddet og streamet ulovlig kryptogambling på din livestream. For 3 måneder siden. Og han sidder siden og streamer ulovlig kryptogambling inde på Twitch til sit danske publikum. Er det noget, du har hjulpet ham med? Jeg ved, du har kontakter til kryptocasinoer. Hvad sagde du lige hurtigt der til sidst? At du har kontakt til kryptocasinoer? Nej, før det. At han streamer på din Twitch? Ja, for 3 måneder siden, ikke? Ja, det gør det ikke mere lovligt af den grund. Nej, men nu har du bare så ved det. Den er blevet taget med myndighederne der. Bare lige sådan ved, så jeg må ikke... Hvad var svaret til den? Min Twitch-kanal, altså jeg prøver ikke min Twitch-kanal mere. Og det var bare sådan, det var. Nå, okay. Så bruger I Kick eller hvad i stedet for? Så streamer vi i 3 måneder. Og så har vi bare startet forfra. Så... Han starter forfra. Jeg kan se, at han har reklameret for sin danske Kick-kanal for 2 dage siden. Det har ikke noget meget godt, det der. Det projekt har ikke noget meget godt. Nå, så Shulefar, han håndterer alle sine deals selv? Det kan jeg ikke svare på der, men det er ikke noget meget godt. Nå, okay. Det er bare siden, han har streamet på din kanal for 3 måneder siden, så virker det til, at du måske hjælper ham, eller i hvert fald har i kontakt med ham. Men bare fordi han streamer casino for 3 måneder siden, betyder det ikke, at jeg arbejder med ham nu, 3 måneder efter jo. Nej, det betyder, at du har haft arbejde med ham, så du må have kendskab til både hans indtjeninger, og kan du udtale, hvor meget du har givet ham for at sidde og streame på din Twitch? Jeg tænker ikke, han gør det gratis. Jo, Jax. Eller hvad? Jeg ved ikke, hvor meget han har tjent. Jeg ved det ikke. Du ved det simpelthen ikke? Altså, Nej, er det fordi, din revisor, jeg skal snakke med, eller hvem er det, jeg skal snakke med for at vide det? Nej, der er ikke noget, Jax. Det er sådan, der. Altså, det må han jo selv sige, hvis han gerne vil sige det jo. Nå, okay. Det er bare, du er ikke så villig til at svare på mine spørgsmål. Er der en grund til det? Er det fordi, der er noget skjult, eller er det bare fordi, at Jax, jeg har ikke behov for... du ikke kender svarene på dem? Jeg kan ikke svare på dem. Jeg ved ikke, hvor han har tjent, og jeg er lidt ligeglad, hvor han har tjent. Nå, okay, men jeg er også ligeglad med, at han har tjent. Jeg har bare lige godt høre, hvordan det hænger sammen. Men nu kommer det jo helt andet spor. Nu starter vi med den her YouTube-video her. Jamen altså, er det et problem, vi går på et andet spor? Jeg er jo bare nysgerrig. Der er ikke noget at sige. Der er simpelthen ikke noget at sige. Jeg synes, der er rigtig meget at snakke om, men det behøver vi jo ikke at blive enige om. Men altså, jeg synes nu egentlig, videoen den har sit eksistensgrundlag. Jeg vil gerne tilføje en rettelse i kommentarfeltet, Draxil. Jeg ved ikke, om du har mulighed for at oplyse, hvad for en specifik diagnose det er, eller om det overhovedet er nødvendigt. Men jeg vil da godt lave en rettelse i videoen, og så sige, at Draxil, han har en psykisk diagnose, som... Det i videoen er en drække hjerneblødning, ikke noget andet. Det er en drække hjerneblødning, ikke noget andet. Altså, det er jo jamen, hvis det er en drække hjerneblødning, altså, så er jeg jo et eller andet sted, jeg er jo helt på dit hold, Draxil. Jeg er da ked af, hvis du er blevet udnyttet af en mand, som har prøvet på at få økonomi på din dårlige dømmekraft. Det siger de jo direkte i gang. Fucking ost. Hvad for noget? Jeg skulle ikke blive udnyttet. Hvorfor blev udnyttet? Jeg skulle ikke tjene manden har tjent penge på dig. Ja, og jeg har tjent penge på ham. Jamen, det virker da til, at du har et crash out af den video der. Du streamer ikke gambling længere. Du sidder og siger, at det ikke kan køre rundt. Det er jo fordi, det er jo svært i forhold til indbetaling. Man skal indbetale så meget jo. Så det er jo svært at få det til at gå op i en høj enhed jo. Man skal betale meget skat og så videre. Jeg ved ikke, hvor svært det er at få det til at køre rundt, fordi jeg ser godt nok mange streamers i dag, der stadig sidder og gamer. Det gør Pinguplay, det gør Kram, det gør WeStream Prime, det gør alle de her kanaler her. Det er jo fordi, når du ser WeStream, det er jo chattens penge, der bliver spillet for. Ikke? Det er chattens penge, der bliver spillet for. Nå, okay, så de gamer ikke engang med deres egen penge, det er seernes penge. Det troede jeg, du havde vidst, Jax, og det troede jeg også, at du har været ude og snakke om, at chatten er en del af det også. Er det ikke mere forkert, at streamerne de sidder og gambler med andre folks penge end deres egen? Men det gør vi jo ikke, jo. Så det er slet. Nej, men det spørger jeg bare jer om, fordi hvis I ikke har noget at gøre med det. Det ved jeg ikke. Jo, men det er ikke noget med at vide, det er noget med, hvad synes du? Det er op til den enkelte streamer, hvad de vil gerne vil. Okay, så du synes det er helt i orden, eller hvad? Det har ikke nogen kommentarer til, Jax. Altså, gambling er lort. Det er et meget simpelt ja-nej spørgsmål. Hvis gambling er lort, hvordan kan det så være, at du tjener så mange penge på det? Hvad ved du, om jeg tjener mange penge i det? Hvad tjener du dine penge på? Det ved jeg sgu ikke, Jax. Jeg sidder bare og hygger lidt. Det ved du ikke. Altså jeg har bare set stories med, at du lægger penge op med kontanter, og du kører rundt i fede biler og sådan noget der. Du må tjene nogle penge jo. Så jeg spørger bare sådan meget reelt, hvor det er fra. Det hele er bare AI. Certified hygger, ikke? Vi hygger bare lidt, ikke? Altså. Det er simpelthen AI. Altså jeg vil jo gerne være, der er nogen, der spørger, hvad jeg tjener, og hvor mine penge kommer fra. Det vil jeg jo sådan set gerne være ærlig om. Det står også inde på Prof. Så, og jeg tænker også, hvis der er råd til BMW og alt muligt andet, så må man enten have en enkeltmandsvirksomhed eller et APS også selv. Ellers har man ejet en masse penge, det kan også være derfor. Ejet en masse penge, okay. Det kan også være derfor. Kan det ikke det? Der er mange muligheder. Det kan godt være.
Jo, men det er også derfor, jeg spørger. Jeg spørger bare, altså, hvis det er fordi, du har ejet dem, det kunne du jo bare have sagt fra starten af. Men det lyder bare lidt som om, det er noget, du måske har fundet på, efter jeg lige har Nej, presset dig lidt til at spørge. Hvor Jax, der er ikke noget, altså, det er hvad det er. Altså, ja, man har tjent nogle Der penge er med ikke casino. noget. Der er jo en hel masse. Man har tjent nogle penge med casino, det er jo. Altså, der er ikke noget at gøre for det længere nu. Altså, det handler om nu, det er den her video, du sidder og altså, promoverer fuldstændig som jeg er i et eller andet gangstermiljø, altså sidder og undergrundspresser fucking andre folk, altså. Det er jo fuldstændig løgn, jo. Nå. Ej, det må du også, altså... Jeg kan pisse godt lide det. Jeg kan pisse godt lide dig personligt, men det der, det er mærkeligt. Det er mærkeligt, okay. Kan du ikke selv se det mærkeligt, at lave sådan en video der, hvor du slet ikke har været kildekritisk overhovedet eller noget? Jeg er da kildekritisk. Jeg havde ikke nogen information om, at Daxil han var psykisk syg. Det har jeg så fået bekræftet nu, at det er han. Altså, og derfor så kan man selvfølgelig godt se videoen i nogle andre øjne. Det er ikke løgn, jeg har spurgt dig mange gange, Daxil. Jeg har ikke vidst nu, før du har haft borderline. Et også har beeferen og sådan noget, så det der... Der var en Johnny Gade-video for 5 år siden jo, ikke? Hvor du så skrev en fucking 500 års lang undskyldning til mig, hvor du så sagde, undskyld, jeg vidste ikke, du var psykisk syg. Så det er jo noget løgn. Ja, det var fordi, jeg fik lad mig fortælle det, men jeg vidste ikke, hvad for en sygdom det var. Det er også lige meget, hvad for en det er, jo. Er det ikke ligegyldigt, hvad for en det er? Du ved det, jeg vil bare godt vide, om du var eller ej. Andre folk har sagt, at du var psykisk syg, men du har ikke selv sagt det. De fleste har en eller anden lille hyggediagnose, hvis vi virkelig skal... Nej, det har de fleste ikke, Daxil. De fleste, de skal enten officielt have den stillet, eller så har de ikke noget. Hvis du ikke har papir på det fra læge af, så er den ikke som udgangspunkt accepteret som officielt. Men der er mange hjerneskader i chatten hver dag, det ved du også godt. Jeg kan i hvert fald lige skrive nogle dumme ting, men det kræver ikke at have kørekort til at være på internettet. Ja, okay. Så ja, der er ikke så meget mere kød at komme. Der er ikke så meget mere. Det er, hvad det er. Alt i videoen. Ja, men altså, jeg har stillet et spørgsmål, jeg har nu. Hvad siger du? Jeg har stillet et spørgsmål, og Krøjs ønskede ikke rigtig at svare på, hvorvidt hvordan han har det med at så tjene penge på en, der er psykisk syg. Ja, det er altså, nu vil jeg bare sige, overall. Rolig nu, din ged, man. Du larmer. Skal du ikke åbne nogle fever points egentlig, Jax? Var det ikke noget med, du gambler med... Nej, Drage. Det der, det er lige meget, Drage, hold kæft. Det er lige meget, der. Hvad hedder det? Altså, Jax. Så sidder du i sådan en bil, der ved, sammen med sådan en homie, hvor han sidder og rammer gates på top. Altså, hvor han sidder og rammer gates. Jeg tror, du var anti-gambling. Din fucking idiot. Jeg har aldrig været anti-gambling, og det bekræfter jeg gerne her. Jeg er anti, at man tjener penge på det, man udnytter sin serie til økonomisk fordel. Okay, men du synes også, det er nice... Der er ikke, hvor mange penge du sidder og bruger på gambling i privaten, og hvor mange penge Krøjsen bruger på gambling i privaten. Det er jeg sådan set ligeglad med. Nå, men skal vi så ikke bare lukke den her, og så komme videre? Altså, den video der, du må bare være oppe, men altså, det er jo også bare, altså, det er jo lidt mærkeligt at bruge sådan, så meget, så bullshit, ikke? Det er da ikke bullshit. Hvad er det, der er bullshit ved den? Hele videoen. Hele videoen? Okay, så når Dragan siger, at du har hjulpet ham med aftaler, så er det løgn? Nej, det er rigtigt nok. Jeg har hjulpet med aftaler. Så er hele videoen jo heller bullshit. Så må du komme med konkrete eksempler på, hvad du mener, der er forkert. At han er blevet troet, afpresset og frygtet for livet og pisselort, det er forkert. Okay, jamen hvad er der gør, hvad hedder det, Daxil, og du siger de ting her? Også det der med, at der kommer folk hjem på den adresse, for at dukke op på den adresse, bakke døren ind, eller hvad det var for noget, det er også forkert. Det er... Der har været folk hjem med din adresse, spark døren ind. Ja, det er jo altså. Det er jo alle generelt indbrud. At jeg får en Jamen, ja. Godt jo, og så siger alt muligt lort jo. Det er jo fandme beklageligt, men det er åbenbart sådan, det er. Det er sgu da ærgerligt. Men... Nå. Hvordan kan det så være, at du stadig fortsætter at have samarbejde med Daxil, Daniel, hvis det er, at der kan komme sådan nogle udbrud? Vi har faktisk haft om at vende mange gange om at stoppe, men altså, så har han hele tiden fortsætte lidt. Så han har spurgt, om han kunne fortsætte hele tiden, og så har han bare sagt, fint nok, det kan vi godt. Så der har været vendt mange gange. Selvom han har lavet udbrud. Ja, men de der udbrud, altså alle kan lave fucking fejl, og den fejl, jeg lavede dengang, det var bare, at jeg ikke kunne svare med i momentet, og så lavede han en video, og så var det. Men altså, altså, det er jo sådan, det er. Nu kommer jeg bare med min personlige vurdering, men hvis jeg samarbejder med en, der havde sådan nogle psykiske udbrud, så havde jeg nok vurderet, hvad det var, at jeg ville lave forretning med, og ikke lave forretning med. Og tværtimod, så vil jeg nok hjælpe dem i en retning af, hvor de ikke bliver udnyttet, eller de bliver stillet i en position, hvor de ender med at få nogle crash-outs, som enten kan misforstås, eller gøres det ene og det andet.
Jeg får sgu da crash out. Altså, nogle gange får jeg også crash out på min mor, fordi hun købte den forkerte cola, jo. Altså, hvad skal han gøre ved det, jo? Det kan jeg ikke. Altså, Ja, men det kan jeg så ikke. synes jeg da heller ikke, at man skal sidde og være involveret i gambling-aktiviteter og være involveret i sådan et farligt miljø. Farligt, men det er sgu da ikke farligt. Det er det da. Du snakker om at blive troet og alt muligt. Men det er måske løgn, eller hvad? Har jeg troet Altså, der er jo der er nogen, der... Nu spørger jeg, har jeg troet dig, Draxi? Nej, der er sgu aldrig nogen, der har troet mig, din fucking ost. Der er jo der var en god point, folk skrev tidligere i chatten, og det er, om vi må se nogle chatlogs fra jeres samtaler tilbage fra februar her i år, hvor videoen er blevet udgivet. Ja, altså prøv at høre, altså, må du fucking hjem til mig og se min underbuksesamling, altså. Nej, jeg er interesseret i at se chatlogs, som er det, jeg specifikt spørger om. Nej, fordi det er der samtalerne, de er. Hvis I ikke mener, at de er rigtige, så kan jeg jo vise dem. Nej, og din mormor, når I drikker en kop ost, altså slap nu af. Hvor meget skal du se, altså? Jamen, jeg skal ikke se så meget. Det var bare nogle i chatten, der spurgte, om det ikke kunne være interessant at se. Men dreng, jeg kan godt høre, at stemmen er ved at knække, og det hele er lidt ved at være lidt presset og sådan noget der, så jeg skal heller ikke spørge med ud. Jeg var bare lidt mere interesseret i at få klargjort, hvor det er fuldstændig meget godt. Det er jo nej, der vandt 2 år Liverpool, derfor min stemme er lidt presset. Ja. Hvor jeg får hovedet i fucking 84 minutter. Du fatter ikke, hvor lækkert det er. United har ikke vundet over Liverpool i 2016. Jeg synes, det er fucking lækkert, mand. Så nej, vi presser herovre. Vi presser herovre, men United 2-1 over Liverpool går der. Det slår mig ikke som om, at du så er det presset, Daxil. Jeg vil heller ikke sidde og sige, at du har været ondskaben selv. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jeg kan bare ikke sige noget, Jack, fordi det er bare helt omhandler en video, der er altså information, hvor det ikke er rigtigt. Jamen, du kan godt sige noget, jeg spørger dig, men... Jeg har ikke lyst til, du ved det. Jeg har ikke lyst til at sidde og svare til journalistarbejde, så du vil sidde og lave YouTube eller lave artikler efterfølgende. Nej, jeg kan godt forstå, at du ikke har lyst til at svare, hvis du ikke har ren mel i posen. Det kan jeg da godt forstå. Altså, der er ikke nogen games, man tager svaret på nogle ting. Hvorfor gør det ikke det? Fordi tingene bliver drejet over til det værste hver gang. Det bliver ikke drejet over til det værste. Jeg spiller helt konkrete spørgsmål. Hvad tjener I på jeres aftaler, og hvor mange penge er der i det? De spørgsmål har I ikke ønsket at svare på. Det er meget små penge, der bliver tjent lidt til en Durodex. Jamen, hvor små penge snakker vi, Drake? Hvor mange penge er det per aftale? Hvor mange penge er det per seer? Det er meget lidt. Hvad er meget lidt? Kan du komme med et konkret tal? Jamen, altså, det er nogle måneder, så er det altså, nogle måneder, så er det 800 kroner, andre måneder, så er det 1.000. 800 kroner per bruger? Per sign-up? Per måned. Per måned? Og det, hvor mange sign-ups omhandler det? Så tjener jeg 800 kroner per måned. Ja. Jamen, jeg tror, jeg har fået sådan 150 sign-ups, så tjente jeg 800 kroner i det hele. Det er fuldstændig vanvittigt. Det var ikke så meget, 150 sign-ups divideret, eller 800 divideret med 150 sign-ups. Det vil sige, at casino betaler jeg 5 kroner per nye kunde, I får ind i butikken. Ja, nogle gange 7. Jeg er mellem 5 kroner, det er rigtigt. Der må jeg jo sige, at det beløb er i gennemsnit 5 gange mindre, end hvad jeg får per nye kunde hos blandt andet MyProtein og SteelSeries. Og de tjener langt færre penge per kunde. Så jeg vil jo måske sætte spørgsmålstegn ved, hvorvidt det tal det er præcist. Hvad? Det er det. Den er god nok. Det er 5 kroner per nye kunde, okay. Jeg ved ikke, hvor meget Drake tjener på hver nye kunde, det ved jeg ikke. Jeg har bare siddet og givet manager for ham. For et år siden. Jeg ved ikke, meget tjener mere, fordi jeg ved ikke, meget syger mere. Nå, okay, for et år siden. Du har givet manager for ham. Hvad var tallene for et år siden? Det kan være, de er blevet større eller mindre. Der er måske et 0 bagpå. Jamen, så 50 kroner per sign-up. Ja, det kan godt være. Det omkring. Okay, så I tjener 50 kroner per sign-up. Pengene er meget små, Jax. Det er også derfor, næsten ikke nogen, der streamer, jo. Der er næsten ikke nogen, der rigtig mange, der streamer. Jeg ved ikke, om du har set toppen af dansk Twitch lige pt, men det går rimelig godt for dem, og de har masser at se, og de har masser af penge at gamble for. Okay. Det er sgu da lækkert for dem. Ja, men så er det også løgn at sige, at det ikke går godt. Altså Daxil, jeg vil heller ikke presse dig til at svare på en masse spørgsmål, som du enten ikke ved eller er i stand til at snakke om, eller har lyst til at snakke om. Det er faktisk mest Krøjs, jeg er ude efter at spørge, for det er en ageret manager. Jeg vil hellere snakke med din manager, end jeg vil snakke med dig. Fordi det virker til, at det er din manager, der har taget alle beslutningerne. Det er din manager, der har taget beslutningerne. Er det korrekt? Jeg har altid spurgt Drake først, jo. Og spurgt, om han var noget, man sidder i, og det ikke var. Og så har vi fundet ud af, at fundet en aftale med casinoerne. Og noget til den aftale her, ja eller nej, så har han sagt nej nogle gange har han sagt ja. Altså, så er det sådan, det er. Ja. Okay, men i nogle af de casinoaftaler, som jeg har hørt om, min manager, han har også tilbudt mig dem der, og der har han jo så vurderet, at det ikke vil være noget, der er godt for mit brand eller ej. Der har han jo taget mine interesser. Er det at tage Draxils interesse og så sige ja til gamblingaftaler på vegne af ham?
der er aldrig sagt ja på vegne af... Altså, jeg har sagt ja til nogle aftaler, hvor han selv gerne vil have dem. Men ellers Ja, ikke. men du har ikke vurderet, at det var måske ikke så meget passende for hans stream? Ja, det var det, han gerne ville. Så det, han gerne ville, og det, han drømmer, han gerne vil være den danske Trainwreck. Så tænker jeg, hvad du er, hvis han gerne vil udnytte den drøm og spille 16 timer om dagen, så må han gøre det. Jamen, hvad er det, der ligger i den drøm at være den danske Trainwrecks? Det ved jeg ikke. Altså, man synes, det er fedt, at der er en, der bare sidder hjernet ud af 16 timer og har det fedt, og han godt kan lide at spille slot, og lidt spænding på. Det er jo op til en Det selv. lyder for mig bare ikke særlig fedt, medmindre man er selvfølgelig ludoman eller afhængig. Man skal jo prøve at tjene nogle penge, ikke? Jo, men der er mange legitime måder at tjene penge på. Det er bare lidt synd at udnytte sine seere, som er meget tillid til en og gerne vil se en streams. Du ved jo også godt, at der ikke er nogen penge i dansk Switch. Der er ikke nogen penge i dansk Switch. Ja, Søndergaard lever af det. Jeg lever af det. Der er jo nogen, der godt kan få det til at køre rundt. Og bare fordi der ikke er nogen penge i det. Okay, så fordi der ikke er nogen... andre tjener noget som helst. Så fordi der ikke er nogen penge i det, så skal du udnytte din seer, eller hvad? Der er sgu ikke nogen, der bliver udnyttet, Jax. Det gør du da. Der er ikke nogen, der bliver udnyttet. Jo, I udnytter jeg ser for økonomisk gevinst. I sidder og tjener penge på deres nedtur, og sidder og får penge på, at de muligvis tager lån til gambling, de ikke har råd til. Tag lån? Det håber jeg ikke, de gør. Og hvis der er nogle problemer, så er det altså ramme Rufus. Krøjs, ved du noget om de lån der? Hvad for lån? Hvad for lån? Er det for lige at tage lån for at gamble? Det ved jeg ikke. Så ved du ikke? Nej, det ved jeg ikke, hvad folk gør. Okay. Ja. Det kan godt være, at du vidste noget om det. Det er bare, jeg går ud fra, at du er den mand, man skal spørge omkring gambling-scenen i Danmark. Jeg tror ikke, den er ved mest, nej. Jeg tror måske, jeg er top 10 eller sådan noget. Der er nok noget ved mere. Altså, Jax, når du går ind på Ekstrabladet, så har... Ekstrabladet, de har også masser af lækre deals, det ved du godt, ikke? Ekstrabladet, de har 24 deals inde på deres hjemmeside, jo. Ja. Er det ikke et problem? Er det ikke et problem, eller hvad? Jo, kæmpe problem. Det er lækkert. Det er vi overhovedet ikke i tvivl om, Daxil. Det er jo sådan set også et problem, at journalisterne de får deres løn fra gamblingbranchen. Det er vi da helt enige om. Ja, men altså, kæmpe problem. Du ved godt, altså selvom der måske kommer, altså selvom der måske er nogen, der får en bøde eller andet, det kommer ikke til at ændre på noget. Jo. Altså, der kommer ikke mindre ludomaner. Hvad hedder det? Skal vi kalde den? Det handlede om videoen eller så. Det handler om alt muligt andet. Så skal vi sige stop det nu her, og så sige tak for det, Jax. Jeg er ikke super, jeg har ikke noget mod dig. Jeg har fucking meget respekt for det, du laver. Og det har jeg altid haft. Og jeg vil også gerne støtte dig, selvom du er lidt imod mig. Men det gør godt nok. Jamen altså, hvis du ikke har lyst til at fortsætte samtalen, og du føler, der ikke er med inden for dig, så skal jeg da ikke jeg har ikke rigtig mere. tage mere tid. Det er i orden. Hvad hedder det? Og ja. Jeg håber det bedste for dig. Og jeg wish you det bedste. Og tillykke med prisen. Jo, tak. Nå, jeg håber i hvert fald, I må hygge jer. Vi tales.